Hej, jeg skal tale lidt om Angular Routing. Når vi gør brug af Angular Routing, så skal vi bruge ng-route-modulet. Men det er ikke en del af core, så vi skal huske at hente det ned, ligesom jeg har gjort her, og referere til filen, som jeg har gjort her i vores index.html. Når vi bruger Angular Routing, så kan vi bruge af vores ng-view-element, som ligger her. Det er altså her, at vores indhold vil skifte alt efter, hvad URL'en fortæller os. Så hvis ruten ændres, så ændres indholdet af vores ng-view. Så jeg går ind i min app module.js fil her, kan jeg se heroppe for oven, at jeg fortæller min app her, at den skal installere ng-route modulet. Og det er så hernede i vores configuration function, at magien sker, for det hernede vi definerer de forskellige URLs, de forskellige routes, vi vil gøre brug af. Og det gør vi ved vores route provider her, som er muligt for os i det vi har det vi bruger ng-route modulet. Og vores route provider kan enten indeholde when calls eller otherwise calls. Lad os kigge på den første when call her. Det den siger er, at når URL'en er en skråstreg, altså når vi er home, når det forsiden vi vil have vist, så skal den fil, der skal hentes ind i vores ng-view, altså vores products HTML-fil her. Og vores template URL fortæller, hvor kan den finde den her HTML-fil. Og så fortæller vi også, at hvad for en controller den gør brug af i det her tilfælde, products controller. Så hvis jeg går over i browseren, her, og her kan vi se URL'en, at den bare indeholder en skråstreg, så er det altså vores products HTML, der bliver genereret i vores ng-view, som vi kan se her. Her har vi de forskellige produkter. Hvis vi går tilbage igen, her har vi en anden when call, som så betyder, når URL'en hedder skråstreg checkout, så er det altså vores checkout HTML, der skal vises i ng-view, og ikke vores product HTML, som vi havde lige før. Og den gør så brug af checkout controlleren. Så hvis vi går tilbage til browseren, og jeg heroppe efter vores skråstreg skriver checkout, så kan vi se, at indholdet af vores ng-view, som er den her hvide firkant, har ændret sig. Og nu viser den checkout HTML-siden, i stedet for vores products HTML-side, som før. Ja, så hvis vi tager og kigger her på den sidste when call, vi har defineret her, så er den lidt anderledes, fordi det den siger, det er, at den vil have vist et bestemt produkt ud fra det ID, som produktet har. Så det er altså her, sender vi altså en parameter med i vores URL. Så den skal altså hente products HTML-fil, men alt efter ID'et bliver der altså vist forskellige produkter, men altså kun det ene produkt. Og det kan vi gøre brug af ved hjælp af vores route param, som vores ng-route module gør muligt for os. Og det kan vi gøre herinde i controlleren. Se her, route params. Her kan vi brug af det. Det der sker her, det er, at vi skal gå ind i product service, finde den her variable get product, og så sender vi den her ID med, vi har skrevet op i vores URL. Så ID'en bliver sendt med ind til den her variable herinde. Så hvis vi prøver at gå op i vores product service, så se her har vi i variablen get product, som indeholder den her funktion, hvor vi sender ID'en med. Den går så ind og henter vores JSON-fil, og så kører den så en anden variable, find product in array, som vi har til at ligge hernede, som også indeholder en funktion. Og den returnerer så det element, som tilhører det ID, vi har sendt med i URL'en. Så det sender den så tilbage til get product, som så sender det tilbage til vores controller. Og når vi så har hentet det, så kan vi altså da køre den her model product, som er heroppe. Så vi bare gør det, at den skuber det produkt ud, som tilhører den ID, vi har sendt med. Og derved kan vi altså få vist et bestemt produkt ud fra den ID. Så hvis vi går over i browseren igen,
Og i stedet for checkout her skriver product, skråstreg, og så efterfulgt af ID'et. Så hvis jeg skriver her Norman, CPH, så vil jeg altså vise det produkt, den med ID'et Norman CPH, og det er tilhørende data. Ja. Hvis jeg nu i stedet for skriver Illumi, Illumi Brick Rob, så kan vi altså vise et andet produkt, en anden lampe. Det er egentlig samme fil, der bliver vist, altså product HTML, der bliver vist, men alt efter ID'et ændres indholdet. Så det er sådan, at vi så kan hente et bestemt produkt ud fra dens ID i vores URL. Ja, hvis vi så kigger på vores module her igen, til sidst vi har det den her otherwise call hernede. Og det den altså gør, det er, at hvis det vi skriver i URL'en ikke passer til en af dem vi har defineret heroppe, hvis ikke det passer til noget af det heroppe, så skal vi altså sendes tilbage til forsiden, tilbage til bogen. Så det vil sige, hvis jeg går ind i et browser igen, og så i stedet for skriver hej, så bliver jeg sendt tilbage til forsiden. Det samme hvis jeg skriver Angular, så bliver jeg også sendt tilbage, eller Rob, så bliver jeg også sendt tilbage til forsiden. Det var det, jeg vil fortælle jer om Angular Routing i dag. Tak fordi I så med.